Drag out! Prøv at gøre det nu. Der skete noget. Nej, virkelig. Jeg ser en brændende zombie. Jeg ser en eller anden mand, der har sådan fået maven sprættet sådan halvt op. Halvt op. Den er kun halvt sprættet op. Kun halvt. Og så har han sådan... Så har han sådan en arm. Den har kun en af. Og så har han sin ben. Lige lidt, der stikker sådan en dille ud af hans ben. Done game. Åh, så fanden, du kom der. Så han bare samlede alt muligt lort op. Og Søren, der er noget der, du kan få... du skal ikke åbne det derovre. Det er der, man tænder flashlight. Den skal du ikke åbne. Okay, det skal jeg nok prøve at lade være med. Altså. For der er mange zombier derude, og det gider vi ikke. Nej. Har du... Hvad for en slags våben har du? Jeg har machete. Så tag lige den her. Så kan du holde en... så tag machete. Hvad er det, man gør? Holder et inde. Og så kan du så se machetten, og så... Ja, og så tryk F, når du har machetten. Og så kan du lyse samtidig. Wow. Og der er et våben herovre, så du har en shotgun. Samme shotgun op herovre, så har du et våben. Jeg kan godt klare mig. Nej, Max, tag du shotgun, fordi jeg stoler mere på, end du har. Jeg stoler nemlig på mig selv. Sådan, så samle lige her skud op der herovre i hvert fald. Sådan der. Nej, skud. Skud, ja. Okay, sådan. Er du klar til at være en mand? Jeg er en mand. Sådan, herude, ikke? Der er mange zombier, der er nogen, der løber. Sådan, det der. Det er ingen god idé, sådan. Jeg er ikke særlig tryg der. Sådan, find dit våben frem og skyd med hovedet, når det er derude. Sådan, ikke? Har du ikke en tungere våben med det der i en lommelygte? Har du ikke en skydevåben? Jo, jo. Ja, det er frosom. Er du klar at skyde? Gjorde det da. Og rolig sådan, der er en lille pige der! Hvad driver vi? Hvad? Jeg tror hun er død. Bare ramt i hovedet, så dør de. That was my last load! Out of magazines! Nej, sådan, du rammer mig bare lige. Tak, det er rigtig, rigtig svært. Okay. Så bruger jeg bare melee weapon herfra. Jeg skal bare lige se, om der er noget armor her. Det var der ikke sikkert, okay. Jeg ved godt, hvad vi skal nu, og hvad snask og sådan noget. Okay. Jeg tror bare, jeg er enig. I got one mag remaining! Okay, sådan. Der er en nøgle her. Så nu skal du beskytte mig, fordi nu holder jeg en nøgle, og jeg kan ikke lave andet end at holde den her nøgle, fordi jeg er en idiot. Hvorfor lader du ikke mig holde nøglen, Markus? Sådan. Vil du holde nøglen? Lad mig holde nøglen. Hold nøglen. Jeg har nøglen, Markus. Og du er også idiotisk, du kan ikke høre landet den nøgle. Og så går du hen til den dør, der er herovre, ikke? Sådan. Og så sætter du nøglen i. Og så magisk, så drejer den sig selv rundt. Og så skal du gå væk, for der er mange zombier derinde. Måske er det ikke det helt store. Det tror jeg, du har styr på det. Zombier fra siden af, bare lige sådan. Og jeg har to skud tilbage, så det kan jo kun gå galt. Ja, ja. Og så er der en AK-47. Vil du have den? Du må da gerne tage den. Jeg bruger lige sidste to skud, så kan jeg komme af med det her lort. I got one magazine left. I got a full magazine. Åh, sådan, der var en våben, jeg gerne vil have. Sådan, Bare kig væk, Søren. Der er ikke nogen zombie bag dig. Nej, bare ungen. Jeg stoler på dig. Søren, hvad for nogle skud bruger du dig? Let's go. Hvad bruger du? Hvad for nogle skud bruger du? For jeg har da sådan en masse forskellige skud. Måske du runder af det. Jeg bruger... 7.62x39. Okay, det er nok ikke det, jeg har. Misset. Haha, sådan en. Okay, så nu du er du godt lige at
tryk på aftrækkeren. Okay, så nu skal du også være glad for at trykke på aftrækkeren. Det er lidt noget lort, det. Jeg har skud. Jeg har sgu heller ikke så mange skud tilbage, men skulle lige indrømme. Jeg har 3 skud. Det er måske lidt et problem. Marcus, jeg har en Beretta. Søren, jeg har noget skud til den her Beretta, hvis du gerne vil have noget. Jo, tak. Ja, de ligger dernede på jorden, i foran. Var det alt, hvad du kunne have? Jamen, jeg har ikke så meget plads. Det er sgu ikke det lort, der. Hvor jeg har en kold korset, det kan ikke gå galt her. Med et skud i, så kan det jo ikke gå galt. Hvad sker der herude? Og hvad fanden er det nu lige, man skal her, Søren? Det glemmer jeg også. Der er en dør. Søren, samle lige noget af det her, alt det her op, Søren. Det er first aid og sådan noget. Magnus, jeg har allerede bandage. Ja, yeah, men first aid, det gør sådan, du kan heal. Eller skal jeg bare tage den, for jeg tror ikke, det er en god first aid. Jeg dropper alt lige den her. I got one magazine remaining! Jeg er klar på ham, der han stod lige der. Så han også piller? Piller væk. Jeg har fundet vejen videre. Jeg føler mig så klog. Jeg tror, jeg er geni. Et geni. Jeg er geni, Magnus. Hey, Søren, jeg fandt nogle skud til din Nagus 40. Magnus, jeg er geni. Jamen, den har jeg smidt. Du kan bare tage den, hvis du gør med. Nej, for den er jeg ikke. Søren, jeg gjorde det. Wow. Jeg tror bare lige, jeg skal væk. Hvad var du henne, ikke? Jeg tror bare, vi lige lukker den der dør. Den her dør, den snakker vi ikke om. Hvad for den her dør, den snakker vi ikke om. Den er låst. Så jeg tror, vi skulle den dør, vi snakker. Jeg har 3 mags left. Nå, så der ligger en et våben her, et ret stort våben der. Jeg har ikke plads. Landgav. Så du hører ikke nogen banger. Det gør du overhovedet ikke. Der er bare en bang, Søren. Jeg bruger det der store våben. Jeg har nogle skud til den her. Der er sådan en hvid. Meat supplies. Nej, vi ikke. Hvad så vidt? Jeg tror, vi skal den her vej, faktisk. Jeg er lidt skæv. Ja, så du skal nok lære det på et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt. Når jeg har ikke flere skyde. Sådan, det går. Jeg har det. Jeg har det. Du havde det lige. Sådan, det må jeg sgu give dig. Det var fandme lige. Tak, man. Det der banken skal man have en gang. Jeg tror, vi skal den her vej, men der er mange som i. Ikke flere skud igen. Det gjorde det. Jeg lød over spænding. Vi skulle trykke på den her. Den var ikke så glad. Den sagde ikke noget. Du vil gerne have den her. Nu ved jeg, hvad vi skal, Søren. Tag den der, Max. Spis den. Hvad for en? Den her M4. På den, så skal jeg lige smide en masse lort. Okay, alle de ammo, jeg ikke kan bruge, det, og det smider jeg sgu lige ud. Jeg gjorde det. Hvor er den der ting, jeg skulle samle op hen? Den er her. Det der ammo, jeg gav dig, samlede du egentlig derop? Ja. Hvad er nu, når man tjekker sin ammo? Vil du have nogle skud, Markus? Hvad bruger din revolver? Den, eller min Colt, den bruger det der ACP eller andet. Det har jeg ikke. Hvad bruger din revolver? Jamen det er den smed jeg sgu. Nå okay. Fordi jeg tror nemlig, jeg har skud til din revolver, hvis det er. Den bruger vist punktum 357. Ja, jeg har skud til den. Ja okay. Det har jeg vist også. Flares, de fylder bare. Sådan der. Remove store all 3 underground. Så de her. Så tag lige de der piller. Så nu kan vi Så er det her. Og så kan du snipe folk. Den er mega god, Simon. Den er faktisk mega sej. Jeg har bare ikke noget skud til. Den fylder sådan. Sådan, tag de der skud, der ligger lige. Der er den til sniper. Shit. Markus, er du sikker på, det er klogt at lade mig holde den? Så længe den ikke kommer ud på mig, så er det fint nok, er det ikke? Ja, der er ikke friendly firebox, så det er heldigt nok. Okay, så skal den her vej. Hvis du trykker C, ikke, så kan du se en objektiv. Hvorfor kan jeg se en sniper igen?
Nå, det er shotgun. Nej, det er så. Vi skal restore all three underground generators, og jeg ved ikke, hvor fanden det er henne af.